Bling, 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 bling. Bum! Ja, vi overtager byen. Hallo. Hej med dig. Hvordan går det? Det går godt. Hvad med dig? Det er fandme godt, vi har fået overtaget Ødeltoft. Jamen, vi er glade. Woohoo. Hej. Fortsæt god dag. Fortsæt god dag. I lige måde. Ja. Hej hej. Wee. Nam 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 nam. Ui. Duk duk. La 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 la. Ui. Dam dam da dam. Dam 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 dam. Dam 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 dam. dam. Yay, jeg elsker dig. Jeg elsker også dig. Tak.